Vi er det høje hus, hvor vi chatter om rapper, men nu vi slammer og snyder og hacker. Vi er det høje hus, hvor vi laver monetter, smider ting, hvis du giver den op for ufo hjælper. Vi er det høje hus, hænger løst i vores lejlighed, så kig forbi, mens jeg hælder en smiley med. Vi er det høje hus, så kan vi se, om du kan score respekt nok til at blive superbror. Oh shit, god, shit, god. Det har med hackerne igen, der som end er ligeglad med, om du er fjende eller ven. Så tro på den med at bytte maskinen ikke dur. Og det er noget, jeg siger, når jeg snyder, så bliver ikke sur. Når jeg nakker din bror og tager din ting om mål, og griner hun i atter, mens jeg venter på respons. Og så mit offer, som ringer med gråd og tårer. Men i sidste ende er det visse verden, vi bedår. Hvis I gætter, hvad jeg værdsætter, og jeg skal det høje stiletter, så må jeg skuffe jer, det ting om monetter. For de gør det lettere, hvis du vil være en etter. Ikke bare en fitter, men ham, som folk de fitter for. Men lad mig sige, at det her Pakuna Gucci mamma. Jeg beskytter jeres høje hus med folk som ham Osama. For ingen skal fucking tage mine ting og min bror fra mig, når vise hvad han smider, svinger smusen ligesom Thors hammer. Vi er det høje hus, hvor vi chatter om rapper, men nu vi slammer og snyder og hacker. Vi er det høje hus, hvor vi laver monetter, smider ting, hvis du giver den op for ufo en hjælper. Vi er det høje hus, hænger løst i vores lejlighed, så kig forbi, mens jeg hælder en smiley med. Vi er det høje hus, så kan vi se, om du kan score respekt nok til at blive superbror. Vi er det høje hus, med spiller chat konkurrencer, kiser så tester folks rap kompetencer, hvor folk chatter om hus og håndtegn, hvor vi battler med små sols og punchlines. Nu er pisse chicks, der flexer sin gode stil. Nickname recap, jo check som min profil. Vi er det høje hus, hvor jeg er klar på en natchat, hvor i whack hackers taber med jeres plat rap. Det er det bedste jeg ved, kommer vi min lejlighed. Du ryger ud, hvis du begynder at ryge fed. Jeg og vennerne chiller rundt i butikker, kigger på møbler, kult tøj, helt sikker. Indretter min lejlighed, ingen kedsomhed. Tjener monetter til at invitere damer ud. Hvordan ser jeg ud? Jo, det er sagen, jeg er på nu hele dagen. Vi er det høje hus, hvor vi chatter om rapper, men nu vi slammer og snyder og hacker. Vi er det høje hus, hvor vi laver monetter, smider ting, hvis du giver den op for ufo hjælper. Vi er det høje hus, kig forbi, mens jeg hælder en smiley med. Vi er det høje hus, så kan vi se, om du kan score respekt nok til at blive superbror. Superbror. Velkommen på Netstation 2004. Log ind på sitet for dig en bruger med lir. Og hvis du er fattig, så uden at dine chancer. NDK, stedet der er fyldt med konkurrencer. Chill rundt i højhus og møde nye personer. At chatte her er gratis, så du sparer dine kroner. Chat for livet løs, i stedet for at stene. NDK, stedet på nettet, hvor du aldrig er alene. Tubesmid. En plantebar over et langbord. For os på Netstationer, det er jo mere end bare mange ord. De udtrykker rigdom, status og magt. Du skal have monetter for at købe dig en drak. Du tror du kan snyde mig, men jeg tværer dig. Jeg spiller anti, men jeg hacker dig. Det er vel en lærestreg, din kode var ikke svær. Så du gør hvad du har lært, du ringer til vise værd. Og det er ikke så sær. Vi er det høje hus, hvor vi chatter om rapper, men nu vi slammer og snyder og hacker. Vi er det høje hus, hvor vi laver monetter, smider ting, hvis du giver den op for ufo hjælper. Vi er det høje hus, hænger løst i vores lejlighed, så kig forbi, mens jeg hælder en smiley med. Vi er det høje hus, så kan vi se, om du kan score respekt nok til at blive superbror.